jeg er i gang med asken. Okay, let's go! Nå, okay. Spiser rugbrød. Første spørgsmål. Så lige så færdig. Fra Julie. Hvad synes du om mig? Mig? Nej. Okay. Hvad jeg synes om dig? Jeg synes... Altså, vi har ikke snakket særlig meget sammen. Jeg har lige kommet ud i klassen for 2 uger siden. Jeg har det varmt. Ja. Så jeg kan faktisk ikke sige særlig meget om dig, men jeg synes du er en sød person. Ja. Dit udseende fra 1 til 10. 7. Og så hvad synes du om klassen? Ja, jeg kom altså på Vis skole for 2 år siden og gik på Grevinge før. Men hvad jeg synes om dansen, jamen den er okay. God, hvad skal vi lidt larmende. Vant til. Det er jeg vant til, hedder det. Og så et spørgsmål fra Lille altså Magnus. Kan du lide kage? Nej. Jeg kan ikke lide kage. For jeg elsker kage. Ej, danskvand! Danskvand, du skal ikke være med i den video nu. Farvel. Kom så. Hej, danskvand, det er en anden video. Farvel. Vi er i gang med Ask Me. Med Nikolaj. Okay, spørgsmålet er fra Lille M igen. Hvad synes du om mig? Du er virkelig flink, jeg snakker med dig til hverdag. Hver dag, altså mandag, tirsdag, onsdag, fredag. Ja. Jeg synes du er en ikke være for gade, men sød person. Siger du, han er gay? Okay. Næste spørgsmål er, når vi er i Sommerland i morgen. Eller, jeg skal lige installere. Den der boble, som der er lige der, ikke også? Lige der. Lige der, ja. Lige der. Tager jeg ikke af den. I morgen, den 15. juni, skal vi i Sommerland. Med Lille M og alt muligt andre. Så spørger han, hvor mange gange skal vi på Vildkatten? Som Anders har skrevet 1000 gange. Og så skriver Magnus. Nej. Så skriver Sandra. Hvad synes du om mig? Ja, jeg synes du er en virkelig sød person. Flink person. Du er en af mine bedste venner. Det sjoveste minde vi har, også for Sandra, det ved jeg ikke. Så vil vi spise rugbrød. Næste. Fra Anders. Hvor sej er jeg fra 100 til 100? Til Julie, min kæreste. Er jeg grim? Nej. Jeg skal lige sluge rugbrød. Jeg ruller dig. Flot. Selvfølgelig. Hvad er det sjoveste og bedste vi har lavet sammen? Det ved jeg ikke. Hvor skal vi bo? Hvorfor skal vi bo så langt væk fra hinanden? Det ved jeg ikke. Hvad er det dummeste vi har lavet sammen? Det ved jeg ikke. Anders, er du Nikolajs kæreste? For mig og Nikolaj er blevet ret gode venner, hvis jeg skal sige det. Julie, ja, jeg er. Anders, fedt, hej. Julie, hej så. Anders, smiley.
Skal du bestrække som et spørgsmål? Eller du skal bare spise mit råbrød færdig? Det skal ikke strække som et spørgsmål. Nå, det er som der er flere. Ja, jeg kan det nok. Det så hvad det er. Ja. Råbrød. Råbrød. Må jeg gerne få noget dansk vand? Hvis I synes, det her det er synd for mig. Jeg subscribe og alt Det her er synd for mig. Både jackstick, standby knap ikke du trykker på den. Vibration du ikke. Så subscribe, like eller smid en kommentar eller smid dig i sengen, som jeg altid gør. Du skal stadig være en anden video. Jeg skal dansk vand. Men vi ses YouTube. I morgen vil det være. Jeg skal lige klippe den. Vi er op sammen. Jeg tager for mig opstilling til sammen. Jeg hedder fucking Nikolaj. Hup, hup, hup. Jeg hedder fucking Kai.